Kristus gestorben bin. Allerlei. Tut ihn mitten. Hannah fort Tipps zu mitten. Tippe, Hannah lecker. Und die første er Robert K. Er I med på det? Højre side, er I med på det? Når jeg Robert K. Højre side, er I klar? Venstre side, er I klar? Vi starter lige lidt, og så råber jeg K. Så smager I ham der.